Ja, hallå? Ja, goddag. Goddag. Dette er Morten Sørensen Jensen Hansen fra det kosmetologiske norske Rigsbøger, så sagde. Kan du ta lite långsammare? Ja, jeg snakker lidt langsomt. Ja, ja det är lite svårt att förstå danska. Ja, jeg forstår så vel, ja. Ja. Må jeg sige, at det er dig på det skør, at jeg siger mig før, fordi så kiks, og det kosmetologiske Jensen, så det er så logisk at have Copenhagen. Kan jeg så spørge dig? Hvis du vil snakke om det. Ja, Altså, nej, jag förstår inte. Ikke hårdt siden på din gørseng, at bror siger sig. For mig, Jag for hör mig det er väldigt svagt också. Ja, I hører ikke så i sin, for mig siger rød siden på det andet svår. Kan I vise småhed, sagde? Ja. Ta om det igen. Ja, jeg tager det en gang til. Ja. For det kigge kosmetolog, siger. Jeg siger, kosmetolog? Ja. Og det vil jeg spørge dig og snakke. Hvis jeg må syrlig for, selvfølgelig ikke så, men zoome i samme far for de andre gange. Er det muligt? Ja, jag Alltså- försökte svara på det inte. Er det så for dig og sig? Hvis du ikke kan være alle sikker. Men jeg kan se, hvor fyr som bør, hvordan bevæger sig det vore sim. Jeg tænker aldrig så på kosmetolog. Ja, Men jeg takker dig dog. ja tack ska du ha. Et øjeblik. Jeg ville skrøbe skjerne fra den side, og ikke have den anden, vil jeg spørge dig for det andre gangen. Ja, Er det korrekt? ja. Ja, tak dog. Tak, hej. Tak.